Hej. Og vi har nu fået fat i den nye fakkelformand. Er det ikke rigtigt, Louise? Jo, det er rigtigt. Må jeg gerne gratulere dig med din sejr. Sammen med Mikkel Lund selvfølgelig. Kan du ikke lige holde det her, for jeg har både et bræt og en øl. Det sagen handler om, det er, at vi tidligere fik stillet et spørgsmål. Hvad var spørgsmålet, Mads? Hvorfor er der ikke fri bar til fakkel? Okay. Jeg ved ikke, hvordan man styrer det. Det er sådan, at alkohol er dyrt. Så Hvad siger du? Hvad er meningen med det her egentlig? Fra Tyskland. altså, nu må du stoppe. Cameron, flyt dig! Vi er faktisk i gang med noget vigtigt noget her. Carsten, hvad er meningen? Jeg give en hilsen til Med det her. Det er sådan, at alkohol er dyrt. Det er rigtigt. Og det er dyrt at holde fester. Vi er medvært, og vi har gæst med, som er dig. Og jeg har mikrofonen. Hey, Cameron. Og Lasse. Hey, er du en dårlig cameraman? Det tror jeg, du er. Hej. Så for meget fuld. Lars griner. Jeg har et bræt balancerende på hovedet. Hey, Lasse, lad være. Hvor er Mikkel? Han er ude at finde en dronning. Han er ude at finde en dronning. Lad os balancere det. Lars, hjælp mig lige lidt. Vi er i gang i 10 minutter. Og det halve kongerige. Og det er halve kongerig. Hallo, Carsten. Vi er faktisk snakke. Oh my god. Hallo, Hunter. Jeg er jo ikke fuldstændig formand endnu og sådan noget. Jeg skal lige ind i tingene. Godt så. Vi har kun været her i 2. Altså, vi er faktisk... Okay, så her er svaret fra TG News. Formanden ved det simpelthen ikke. Og det var alt herfra. Tak. Mange tak. For det gider. Vi elsker jeres morgensamlinger. Tak for helvede.